Han er lettere skizoid. Han har været i et behandlingsforløb for hashmisbrug for 5 år siden. Han lider af myalgisk encefalomyelitis. Træthedssyndrom. Ja, jeg er sgu også træt. Hvis Morten ikke vil give sit samtykke til at indhente akter fra andre relevante aktører, så står han teknisk set ikke til rådighed på arbejdsmarkedet. Så kan du sanktionere ham, indtil han vil samarbejde. Det er totalt no-go med førtidspension, så længe manden er under 40 år. Det er jo ikke noget at tage selv bord, det her. Han skal for helvede bare samtykke erklæres, afdækkes og afklares. Hvor svært kan det være, hva'? Min gamle farmor gik på arbejde hver dag, til hun var 80 han skal år gammel. Samtykke. Jeg skal bare have det her aftagssystem. Simpelthen så træt af at arbejde det her work-process. Morten Sandvig Jensen. Men det er selvfølgelig op til dig, Signe. Det er suverænt dit skøn.